Hej, velkommen til Dirt Showdown. Et spil, som mig og Jesper har købt. Vi kan lige få gamet på baggrunden. Nej, det går godt, ikke? Ja, super. Og nu ser vi også, at vi skal lige snakke. Vi har tænkt os at gå ind og spille et spil, fordi det er godt. Det har jeg ikke forklaret særlig godt. Hvad får din bil? Det ved jeg ikke. Jeg kan ikke lige se min bil nu. Den er grøn. Min, den er rød. Vi spiller meget mod hinanden. Det var ikke planen. Well. Jeg har så meget lyst til at sætte mit ret til, men det må jeg ikke. Af hvad? Det står min, der står waiting for player. Jeg ved ikke, hvorfor det er nødvendigt at have S på, og det kun er én. Det er fordi, jeg tæller åbenbart som flere, så fed er jeg altså ikke spil. Faktisk er jeg overhovedet ikke fed, så. Jeg spørger en 20 af mig. Hvad? Nå. Hvad fanden skal vi? Jeg kan ikke huske, hvordan gangen holder. Hvad? Ja, vi skal køre hen over så mange som overhovedet muligt. Alright, I understand. Okay, I think you win this. I got it. Shit, man. Den got you not. I didn't got it. I'm playing yet. Hey, look. Lort det bil. Min bil er større. Min bil den er træls, fordi at jeg ikke har ret. Velkommen. Jeg kan ikke finde nogen. Okay, fuck, jeg ringer til det her. I guess you win. Yes. Kom ind. Kan det være på et andet tidspunkt? Mig? Ja. Men nu. Jeg er lige ved at snakke med nogen. Det er bare låne den her, vi. Ja, du kunne ikke låne Christians. Kan ikke låne den. Du kunne ikke låne Christians. Kan ikke den. Det var bare fordi, du skulle låne min. Ja, okay. Det er sikkert, jeg godt nok med det. Jo. Skal du bruge den? Ikke lige nu, nej. Så låner han lige. Mhm. Sådan er man, at man ikke har sin egen lader, åbenbart. Ja. Ja. Nå, det var en dog, for jeg har misforstået lidt i starten af lovskud. Nå. Ja. Det er jo fandme, at man var død. Time's up. Red team wins. Ja. Jesper, du vandt. Wow. Det er stort. Mhm. Okay, næste gang skal vi lige finde ud af, hvad fanden vi skal ind. Ja, næste gang så bliver det her. Pis. Det var noget af sjovt, hun er. Nej, det var faktisk også sygt. Mhm. Har du styr på, nej, siden du har optaget? Nej. Godt nok. Ej, hvor er jeg træt, at jeg ikke bare har sådan en øvrigt knap på min mikrofon. Det er sæt mig særligt. Men det er lige meget nu. Nå, okay, nu er musikken slut. Music ends, bitch. Ja. Yeah. Jeg fik om bare kun 8.000 her. Ja. Ja, okay. Bare, hvis du bare kommer videre, det gør den lige ham. Walking in 13 sekunder. Det, ja. Det behøver man ikke sige på engelsk, fordi... Hvor vi har chancen, så behøver vi altså ikke sige det på engelsk, fordi... Det vil være dumt. Hey, you fly, man, you fly, ja, det vil nemlig være dumt at så tage den chance. Åh, oh, nej, pis, jeg kom ind. Jeg kan ikke vort. Kan der virkelig ikke vort? Med mig, der er sådan noget gangster rap musik, hva'? Det er jeg ikke. It's out of control. Ja.
Og hvordan den her video, den er blevet lagt op, det ved jeg ikke. Men det er et godt spørgsmål. Ved du, hvad jeg er så træt af? Nej. Når det er mig, der har lavet den her, at jeg så kommer til at tage sådan noget som i skrift. Og jeg må ikke bruge mit der retter, så det er fucking nemt for mig. Det er jo ikke nemmere for mig. Ikke, men når jeg har rettet, så synes jeg godt, jeg må bruge. Men det må jeg ikke få nogen, Mark. Mark, der er nogen, der kalder på dig lige to skønne. Jeg skal lige hente Mark. Ja, ja. Så kom vi lidt. Nej. Nej, hvorfor? Ja, ja, men sådan er han jo. Jeg håber, han kommer tilbage. Inden for kort tid. Jeg kan altså ikke finde Mark. Nå, ja. Han er sgu væk. Igen. Ja. Igen. Jeg venter på player. Jeg kan ikke huske, hvilken knap der er med bremse på. Det er ikke på nogen knap. Jeg ved ikke, hvad man skal. Nå. Nu vil jeg. Du skal ikke køre ind i mig, og så er du ved. Nej, jeg kører ind i en. Du må ikke køre ind i mig. Why? Au, for helvede, sådan pis. Det her, det er jeg elendt til. Hvad fanden er det, vi skal? I got the first point. Ja, fordi jeg... Okay, det sidste kan jeg vel den her bil. This... Fuck, shit, man. Kræftet, men jeg er ved at køre galt nu. Ej, jeg er ved at køre over mig selv. Oh, fuck. No, man. Her, nej, hold nu op. Nu er mit forhjul i stykker på grund af dig, mand. Hvorfor har jeg ikke mere boost? Nej! Oh, jeg kører så meget galt, mand. Hvorfor er min bil så smadret? Ja. Man godt det tror jeg. Skru op med. Mhm. Ikke lige nødvendigvis. Det tror jeg ikke. Tak for det. Jeg ved ikke, hvad du skulle gøre det. Jo. Det har jeg. Ved du, hvor fucking ond du er? Ved du, jeg holder bare stille nu. Jeg gider ikke mere. Ja, lad os se, om jeg får det her point. Nej, det gør jeg ikke. Hallo, det er sjovt. Nej. Det er for en ganske lille mig lige nu. Bare problemer. Nej. Yes. Hvad? Fik jeg den? Fedt. Oh fuck. And they take possession. Hvad er det, man kan høre i baggrunden? En lille pip. Er det en lortefugl? Nej, det er ikke en lortefugl, det er en fugl. Ah, det er en trælsing, så. Seriøst. Got it. Hold nu kæft, man, din homo. Står du bare ved stedet, det er snud der. Det er så fucking snyd. Hold nu kæft, snyd, mand. Jeg snyder ikke. Hold nu kæft, mig jo. Du er en homo, du er, fordi du det er så mega ondt. Du er så mega ondt. Nej! I got it, man.
Du vinder nu, fordi du er sådan en bøs, eller bare står fordi jeg er sådan snuder, mand. Jeg kører bare væk derfra. What? Du fik sgu da ikke... Hvad? Hvad? Jeg ved heller ikke, hvordan jeg fik 200. Men det gjorde jeg. Fuck, du snyder, du gør. Hvordan? Du må sgu da ikke holde over ved stedet, det er så fucking snyd. Det er fordi, du må ikke køre ind i mig, når nu. Så er mig, der får det mål. Men det er jo så fucking snyd. Det var det, jeg prøvede på første gang, du kørte ind i mig. Men jeg fik den ikke. Hvorfor gør du det? Det er sgu da mega nubel. Det er så ondt, mand. Tænk set, mand, ja. Hvis ikke jeg kørte ordentligt. Jeg kørte ordentligt, det er fordi jeg er vant til at køre mig ret. Fordi jeg kan få noget at køre bilen, Mark. Det kan jeg også. Sådan her. Nej, sådan her. Hvorfor kan jeg ikke inden nu, så er jeg inden nu. Så er lige den overhældning der. Jeg havde de 1.000. Jeg havde kun 1.000. Han har 6.000. Og så får man bare lige 5.200. Fordi du fucking står kæmpe over ved et sted, din idiot. Fuck, du er en bøsse, hvor er han? Husk at like. Fucking jord, mand. Nej, en mongol unge, der også står kæmpe. Fuck dig, mand. Åh, her. Fucking idiot. Hvis jeg kommer den der igen, jeg gør fem bare det samme for dig, mand. Fuck dig. Ja, så tager jeg fladet, så holder jeg bare et sted. Så lige snart jeg kører ind i dig, så får jeg fladet på mig, og så skal jeg bare derhen i. Det er bare enten flygt, hvis du ikke har lyst til det point. Og så træk tid nu. Hov, jeg skal ligesom også vælge bil. What the fuck? Jeg er lidt ond. Du er fucking ond. Det skal lige siges. Nej, i den bane. Forresten, skriv gerne jeres mening om Jespers lille bøssefint der. Min superfint, som ingen har. Den er ikke superfint, den er så fucking bøsset, du bare står der. Du står i bøsseskjul, mand. Fucking det står jeg i skjul, virkelig. Du står fucking over stedet, så kan vi andre ikke, jeg kan ikke, vi andre nu end mig. Ja, vi. Så kan jeg fucking ikke køre ind i det overhovedet. Det er lige meget. Jeg fik alligevel pointene. Jeg vandt for ham. Det er en del af spillet. Hav, hvordan fanden fik du 200? Fatter jeg ikke? Det ved jeg ikke. Jeg har undvidet eller sådan et eller andet. Det får man point for. Ellers har jeg kørt godt. Men så burde du minimum få 3.000. Ja, det er godt. I stedet for 6.000, så skulle du også 3.000. Nej. Du gør jo bare det samme igen, din camper. Jamen, jeg ved ikke, hvad vi skal den her gang. Det er sgu det samme som før, så... Det tror jeg ikke. Ej, det er ikke. Det er hvem, med hvem, der først får det hele her. Oh, fuck, hvor er nogen... Tætens, mand! Så kører man lige ved siden af mister en dør. Det er lige meget. Det er lige meget. Hvordan får du dem? Jeg har lige kørt igennem en, jeg får dem ikke. Du skal bare køre langsomt igennem. Det giver ingen mening. Eller ramte dem. Jeg kører direkte igennem dem. Nej, en til. Jeg holder ind i en. Hold nu kæft. Hallo. Er meningen, jeg skal vinde, eller hvad? Jeg kan jo ikke et fucking idiotisk spil. Nej, hvor laver det? Jeg kan ikke passe. For helvede, din idiot, sidder der bag, jeg kan jo ikke røre noget, jeg kan ikke røre den! Hvordan kommer han derop på, jeg kan vist bare lige tage for tid. Jeg kan jo ikke køre. Nej, nu kører du over. Jeg holder ind i den. Jeg holder ind i, kører frem og tilbage. Hold nu kæft, et idiotisk spil. Jamen, jeg tror man lige går tid, bare. Jeg kører igennem den for helvedes til idiotiske... Hallo, jeg kører... Husk nu ikke at ødelægge ting. Hold din kæft! Hallo, nu...
Nu gør jeg gør det en gang til. Jeg bliver hallo. Tag en ny så. Det kan jeg ikke. Jeg har brugt det to. Jeg kan ikke continue nogen. Nu har jeg lige taget den. Jeg ved ikke, Jeg kommer! Rolig, Mark. Jamen, jeg får stress. Skal bare pløje gigantisk hurtigt ind i pisset? Ja. Nej, det virkede heller ikke. For helvede til sådan op. Fuck it, never mind. Tak for at se med den her video. Nej. Vi skal lige... Farvel. Hyg jer. Og have det godt derude, og fuck det her spil, og pis og lort, og det her spil, det er faked. I skal ikke købe det. Det er noget husk, pis. Husk at købe det. Hold din kæft! Men så husk at like. Ses, tak for at se med, og bla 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 bla. Fuck, nej, jeg gider ikke. Fuck det, jeg skal spise.